Svend Rasmussen er på arkæologisk jagt efter seks sol- og stenalderrok lige om lidt. Når du bestiller de nye kinesiske retter hos McDonald's, følger der spisepinde med. Vi vil nu lære dig, hvordan du bruger dem korrekt. Er du højrehåndet, så hold en hånd op foran dig, så du dækker af for kinesisk.